Hver første onsdag i måneden laver vi et bal på Friskolen Orion. Vi har et orkester, der øver her hver eneste onsdag, og hver første onsdag i måneden, der spiller vi til bal, hvor vi inviterer vores gode venner til at komme og være med til at danse. Og det sidste nye er, at vi har bestemt, at det skal være det, der hedder et temabal hver eneste måned. Så vi har lige afholdt oktober måneds temabal, som handlede om gys og gru og uhygge, hvor vi havde mange spændende mennesker på besøg, og jeg skulle nærmest kalde dem uhyre på besøg. Vi havde en klovn, dræberklovn. Vi havde mange forskellige på besøg. Og det er et rigtig spændende bal, og jeg vil gerne invitere alle sammen til at komme i november igen. Fordi den første onsdag i november, det vil sige den 7. november kl. 18, er der igen bal på Friskolen Orion. Og den gang kommer det til at handle om Hollywood og idoler. Så hvis man har et stort filmidol, som man gerne vil klæde sig ud som, så skulle man tage at komme ud og være med til et bal. Og I kan altid ringe til mig på telefon 28 19 23 31 og høre mere om, hvad det hele det handler om. I er hjertens velkomne, og vi håber, I er alle sammen velkomne. Jeg er en uddød gangster. Jeg er en moderne lærer. Jeg er en dræbeklovn, og jeg er pædofil, og jeg har slået Cecilia voldtaget hende. Så jeg slog ihjel og voldtog hende. Godt, så skal jeg da op og vise dig. Jeg er ikke lækker. Godt. Okay, I'm big scary hosted ghost. It's already sweating. Juletræ! Til det flotteste kostyme, og der har vi så valgt hende i brudekjolen. Den hvide dame. Ja. Man tror, at vi skal have rådne æbler, og så kan jeg se, at der har været orme i de fleste, og så skal vi have sådan nogle stokboller. Og det er snot og bussemænd. Og der er selvfølgelig bare en til hver, så værsgo. You know